Hallo. I dag vil vi folde en model kaldet Garland of Hearts, designet af Francis O. Det er en smuk model, hvor du har brug for 8 enheder. Det er 8 stykker kvadratisk papir, du har brug for. Du kan finde Francis O's websites i videolinksene. Så lad os starte med at folde den her model med et stykke papir. Som jeg sagde, du har brug for 8 stykker kvadratisk papir. Lad os starte med den første enhed. Med den hvide side op. Og fold i halv i begge vegne. Fold den anden vej også. Og fold til midterlinjen. Vend den om. Og fold op til den her midterlinje. Vend den om igen. Og skub ned på den her fold. På den her måde. Og nu kan du se, at der er en fold her i midten. Hvad du gør, er, at du trykker siden ind. Så den er på folden. Og så laver en fold. Og her i toppen trykker du den flad. Gør det samme med den anden side. Og du skulle have den her form. Hvad du nu gør, er, at du tager bunden og folder den op. Hertil, hvor de her 2 folder ender. Og nu folder du diagonalerne her, så du folder den her ned på begge sider. Og du burde have det her. Hvad du nu gør, at du tager her på, og så hiver du, så den kommer ud, og så trykker den nedad på den her måde. Og du burde have den her form. Hvad du nu gør her på den anden side, at du hiver den ud, og trykker den flad på den her måde. Så er din model burde se sådan her ud. Hvad du så nu gør, er, at du folder ned her, og du folder ned til cirka så langt her, som du kan se. Sådan cirka sådan. Ikke for langt, men heller ikke for kort. Bare cirka sådan det er foldet så langt ned her. Og bagefter det folder du den her ned igen. Og så folder du hjørnet. Og det skulle se sådan her ud.
gør det på den anden side også. Gør det så symmetrisk som muligt. Og den skulle se sådan her ud. Og det her, det er en færdig enhed. Nu har du bare brug for at folde 7 flere enheder. Og så kan vi samle modellen. For at samle modellen tager vi 2 enheder. Så vender vi dem om. Og så prøver vi at indsætte den her flap under flappen her på den her måde. Så det ser sådan her ud. Så på den anden side kigger vi, og så prøver vi at få den orange ind over den røde. Så det ser sådan der ud. Så på den her side, så kigger du og ser om den er så langt ind som den kan. Betydende af at det ser sådan her ud. Det er den så. Og så kigger vi på den her flap lige her. Det vi gør er at vi folder den bagom den anden flap. Så det ser sådan her ud. Og så tager vi en mere enhed. Lad os tage en rød. Og så gør vi det samme igen. Indsætter ind under. Lad den glide ind på den her måde. Ind over her. På den her måde. Og sikker på at det ser sådan her ud fra bagsiden, eller forsiden mener jeg. Og så den her flap folder vi bagom. Så bliv ved med at gøre det, indtil du færdiggør ringen.
Okay. Så for den sidste enhed. Vi vil have modellen på den her måde. Hvor vi indsætter den som normalt. Folder flappen bagom. Hiver den her fremad. Og når du har det på den her måde, hiv den her flap opad. Så du kan få den ind på den her måde. Og når den her oppe, er der den her flap, og du folder den bagom sidste gang. Og så folder den her ned. Så når du vender den om, tjekker du lige, om alting er som det skal være. Ved for eksempel lige at gøre sådan der. Og din model er færdig. Jeg håber du kunne lide den her model. For jeg kan ret godt lide den. Det er en ret flot og simpel model, som ikke tager så lang tid at lave. Vi ses næste gang.